tør jeg bare ikke sige noget. Nej. Joachim, der sker noget. Fæs af sig. Du vil hellere komme med en god kommentar. Så nu her er man lige på at filme zoomet, og så lige... Asger giver lige high five stadig. Det er godt, altså. Godt. Han har lært ned af Anders Sellerby. Så kommer Niels. Hvad så, Niller? Der er duk på linsen. Vi skal bare den her, den var løs. Karsten laver Per Friedmann. Det kunne du godt have sagt til os. I går, jeg vil lige høre ned. Jeg tog fat i den, da jeg skulle hoppe, mand. Ja. Prøv at se, man kan lige se begge hold nu, Anders. Er det ikke helt perfekt filmet? Jo, det er ganske godt. Jeg ved ikke, at de kan høre, hvad du siger. Ja, det skulle jeg lige meget. Første gang jeg kom op, der stod den bare op sådan. Så er det de første 10 minutter, så vi lige kan se, hvordan vi gør. Jo, kom nu. Er det ikke lige meget? Jeg vil gerne... Jeg kan godt gøre det, hvis du... Okay, du starter. Kom så, Niels. Jeg tænker mig her. Jeg har ikke startet den her. Og kommer Mavage. Ja. Det er ikke kvarteret, at vi skal der. Nej. Ej, det er sådan en plet lige midt i. Niels, du skal bare filme godt. Der er lige sådan en skygge derovre. Hvor? Ja, det kan man ikke. Man ser banen meget bedre herovre. Den ser meget mindre ud. Jeg er bange for, at jeg kommer til at fryse i. Er du det? Hvorfor har du taske med? Jeg hørte romerlys i den her, eller hvad? Hvad drikker du med? Har du drikker med? Det er godt, Niels. Ja. Det er tasten. Jo, tag den lige. Ja. Og kameraet. Skal jeg længere tilbage? Nej. Der er 5, 7, 8 minutter. Hjælp på jeres mand! Højre! Højre! Kom! Christian, kan du tænde på, Fonte? Christian, giv! Tænd på! Christian, dine 5 meter, de er alt for store! Kom nu tænder på ham! Der er mange uger. Det er fint til perfektion. 2 minutter. Det er meget svært at se på den der skærm i dag, ikke? Ja, ikke, og man har ikke rigtig sådan nogen fornemmelse. Der er ikke, hvad der sker.
Ind i feltet! Kom nu med, Christian G! Ja, sgu da! Sådan! Okay. Ja, sgu. Vi arbejder videre! Jeg kan se en skid. Nej. Det er så sygt. Det er sådan en plads der her. Jeg tænker, hvis man er der. Jeg tænker, hvis man er der. Det er det, ja. Sådan er ikke sådan. Jeppe, kig på bolden, Jeppe! Spiller ham ind i midten. Godt, Jeppe! Ja, det er Niels. Jeg har set jer omkring Niels, hvis I vil. Jeg ser bare den lige. Så sæt. Christian G! Kig nu! Ja. Hvordan er det, Jon? Godt! Kom videre, Jeppe, ind til han fløjter! Godt, Dennis. Kom, Simon, kom! Nej, det må ikke skåle den der. Simon, fortsætte! Se! Se! Christian, læg nu helt op her! Hvad? Det er der foran. Ja, der foran? Ja. Det er nok. Nej. Det vinder. Det. Han har faktisk ikke meget plads bag i, de står jo næsten i midten. Rasmus, du skal herud! Helt ud! Ras, nu er det at trække helt ind. Du skal have, så du kan nå ud. Så kommer du til at se dum ud. Det er Thomas går! Kom til, kom! Ja, hvor er det godt arbejde, gutter! Kom. Kom! Kom, næste! Kom! Næste! Sådan, næste! Kom! Ruller de ind, eller har de aggressiv? I orden! Sådan, Adam! Godt op! Kommer det der, Adam? Rasmus, bliv her nu! God bold, men. Ja da, kom så. Målmanden står slet ikke herovre i højre side. Ja, nej! Fanden godt spillet af Kvist, det der.
på det, ikke gutter! Christian og Christian, det er de der, de ikke skal slå! Nej, det har en markedsfølelse. Det er jo Østjylland. Langt op, jo. Det gjorde jeg sidste gang. Måske være, at den kommer der ikke specielt. Jeg tror, sådan noget forkert. Anton, kom nu! Tror du virkelig det? Så, afsted. Du kan se kød og kød af det. For ham der. Han er syg, han har spillet en hur i hende. Det er skive. Ja, ham der. Kom! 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 Læg det der, gutter! Ja, jeg tror. Fat i den. Nej, jeg skal den der. Og så i mål, Sønne! Du er med derinde! Nu er det tilbage der. Ja, men i os, gutter! 5 minutter kom ud. Godt arbejde, Simon! Stærk, Anton! Nej. Jeg tror også, den ikke igen. Prøv at høre, Per. Det er nummer 3. De har haft en. Det er samme billede. Og... Helt ud, den, Rasmus. Helt ud. Hvad? Han så meget pludselig. Se hvor det er nis. Hvad? Der er det små plads til spillet. Peter. Pres, Christ. Åh, er det ikke fast spil, der? Kom igen, Anton! Hvad? Ja, jeg skal Skæld. Helt over! Vend på dig! Kom! Hvad? En fisk lidt. Afsted. Kom til dig! Kom Anton! Svend. Fortsæt. Tor, kom. Kom nu! Og to! Ja, ej. Og så skal Det var vigtigt, jeg synes.
jogger. Ja, pas på. Godt arbejde, Simon. Hold to! Og hjemme! Falde ned. Viggo, bolden, Rand. Viggo, bolden. Adam, hjælp ham nu! Hjælp ham nu! Peter H. offside. Spark. Ja. Ja da! Sådan. Godt, drenge. Fandme ikke. Fandme godt. Skal du have styr på ham herude, så kan de... Hvad? Skal du have styr på ham herude, så kan de... Nej. De kan garantisk komme op plads. Hey gutter! Jeg arbejder hele tiden, vel? Nå, det her. Værsgo. Spil. Godt. Aldrig forbi. Rolig, lad ligge, lad ligge. Hold de hænder ned, ikke også? Godt arbejde, Rasmus. Lidt. Jeg tror, jeg går ned i pause. Det gør jeg. Jeg skal have en tisse. Ej, jeg går ind i om her sammen med tisse. Ja. Hvorfor gør du ikke? Og så Niels. Nej, nej. Ellers ikke lige frem. Hvorfor går du ikke bare der med at tisse så? Så flot. Så flot. Slå løs. Nu har vi ingen central. Det var begge centrale ude siden. Ja. Jeg kan ikke lade komme til at gøre det. Det kan være, du skal være træner, hvor der står her. Jeg tror, du var god. Karsten Mærk. Ja, det kan godt være. Bolden. Skivesvar. Lang bolden i baghånden. På Sarko. Der kommer Dennis. Du skulle en dag. Det sætter mig til Dennis, og der er der mål. Efter Dennis havde fået den, så gik det sådan 2 sekunder, så var det mål. Men sted. Sæt mig det. Kom herude! Jeppe! Har I fået aftensmad? Nej, jeg fik bare lige 3 rugbrød. Nilla, hva'? Sund. 3 rugbrød. Jeg har fået en fik spaghetti og kødsovs. Jeg synes, det var lidt tidligt. Det var lidt tidligt. Ja. Har du fået aftensmad også? Hvad fik du, Anders? En mexicansk pandekage. Det smager fandme dejligt. Det smager fandme godt. Sissi. Synes du ikke? Det er ligesom den, du får i skolen. Er det ikke? Ja. Det er ikke ligesom den, du får i skolen. Jeg kan godt lide, at jeg står på den her side. Prøv det. Hvor så, Kasper? Jeg kan ikke bare lade være med at grine hele tiden. Jeg kan ikke lade være med det. Griner I af mig, eller hvad? Jeg står bare og bliver lidt hype.
Original, eller hvad? Prøv at se, hvor pisse han tænker, når han ser det her. Jeg bare griner på tid. Vesterhavn. Nå, jeg mener mere. Dår. Så er jeg med mig skåret. Okay, jeg gætter på... Aalborg kunne få en fandme skåret mål, vi. Ja. Jeg gætter på en 3. Der står 2-1, da vi kiggede. Vi har spillet 22 minutter. Er det sådan noget live, eller hvad? Ja, nu står 4-1 nu. Til hvem? 4-1 til Ugen. Ja, okay. Og der er spillet 5. Simon! Det er tændigt. Satan der! Og fast i den. Tor. Der er et meget husken, ikke? Jo, det bliver frisk. Jeg vil skubbe ham der. Skubbe ham. Godt arbejde, Jeppe. Igen, Jeppe. Hold. Adam, du kigger slet på målet, mand. Hold i den, hold i den. Trop på den, trop på den. Vores, kom nu! Afsted, Simon, kom! Dennis. Venter. Klip, ryk. Godt. Godt arbejde, Simon. I orden, gutter, kom igen! Helt godt kast, Christian G. I orden, tilbyder dig! Han skal stå på ham. Kom Adam! Hold mig hus. Kom med, Dennis. Kom. Hey, hjemme,
her! Rolig, spil nu til fløjte, gutter! Træd på den, træd på den. Kig på bolden! Kom Simon, kom! Kom Simon! Hey, op! Kom nu, Rasmus! Dennis Rune. Og Jeppe! Peter lige med hælen. Ja. Peter! Jeg er begyndt at lave så mange fikse ting her, ikke langt. Men over Peter? Ja. Det gjorde han, det han gjort siden Viborg. Kan I ikke huske Viborg, der skillede han sådan helt meget? Uden noget det der noget. Fald. Tur, Simon, hele vejen! Fald. Okay. Kom igen, Asger. Godt spille, Kasper. Godt løbe, Kasper. Simon, jeg skal fortælle Thomas, at du kommer i farten, så han kan finde noget mere. Se Markus. Kom med ind i kvister. Peter. Sker. Simon, bakker nu op. Kom med, Dennis. Godt, jeg altså. Ej, for satan. Det er sådan en typisk showkeeper, at de kom glidende ind i den. Vi er bagerst stolpe. Ja. Simon, du skal meget hurtigere afsted. Men han løber bare for sent. Ja. Op på den, Simon. Hold til, kom nu! Rolig. Vent. Kom. Stay, Simon. Afsted. Fald. Hold ham der. Godt, Dennis. Godt spillet, Thomas og Simon. Hvem tror I, der vinder i aften? Jeg tror, det bliver Real Madrid, de vinder 2-1. Ronaldo og... Er det set der på hjemmebane? Jo. Ej, de spiller de uafgjort. De spiller lige 1-1. Karim, han scorer. Kom, løb på den. Kom så, mand. Ja. Ej, vent. Friskbræt, mand. Tag den hurtigt! Se ham nu. Afsted! Løb. Nej. Hvad? Hvad var der der? Ej. Det er slet ikke lige, at så begynder at regne, og der er helt skiftligt lige over os. Det er lige bedsten, der er bedst Ja, derhen. jeg ved godt, det bliver bare sådan lidt. Hvorfor stopper han spillet nu? Han får en helst der. Op for sekseren! Fedt! Adam, pas du på afstanden! Kom, Peter. Skal du på nu, Anders? Jeg tror, jeg skal på nu. Kom nu på plads, Blå! Det er jo godt blive fejl, den her. Sådan lige Ja. indadskruet, sådan målmand, han ikke lige. Ja, jeg smiler lidt op. Han kan godt finde på at sparke mål. Sådan usikker, der kommer sådan en perle, Anders. Kom lige lidt til. Hvad får man? Det er også sådan, den bare lige skal sne det til ende. Ja. Hvor den er god. Og tag, Jos!
drikker nu herovre. Gå ind på det. Sådan, Jon! Det er stadig en Rosen har nu. Hvad? Det tror jeg også. Hovedstaden. Kæft, det er umuligt at se noget. Hvad? Det er umuligt at se noget. Simon herovre! Spil den en kort, eller? Oj. Oj. Ja, ja. Ja, Jørgensen. Ja. Sådan. Ja da! Hey. Jørgensen på hovedet! Assist, der skal vandsøge, mand. Den skal jeg lige have credits for. Ja, det tænker jeg også. Gutter, vi står og kigger! Assisten var fra nummer 5, Asger Vandsø. Så skal Christian lige have lejlighed. Christian. Nu bliver det lidt koldt i weekend. Det går helt. Jeg går ned i pausen. Gør du? Jeg kan ikke lide at stå herovre. Hvorfor? Det er koldt, og jeg er bange for, at jeg vælter og sådan noget. Har du sådan lidt paranoia over det? Jeg har lidt højdeskræk. Nej. Men så en tøs, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Måske en lille smule. Fandme, der er langt ned på 3 meter væk. Tror jeg, det her er en 3 meter. Nej, det er lidt mere. Jeg tror, det her det er en 4,5. 4,5. 4,5? Nej, ikke herfra. Nej. 4. En 10'er. 10. Har I prøvet at hoppe på 10 meter? Nej, jeg har aldrig set en 10 meter væk. Har du ikke? Eller jo, det er det da. Ude på... Ja. Ej, det Den er ulækkert. ude at se. Ej, det... Ja, jeg tror ikke, jeg har hoppet for en 5 meter. Jeg tror, det højeste er en 3 meter væk. Jeg tror, det højeste for mig det er en 10. Åbn, Adam, kom! En 20. Min far, han har hoppet på 14. 14. Ej, det er meget ulækkert. Ja, jeg tænker også, det er lidt klart. Jeg tænker, hvor meget man kan nå at tænke, når man falder ned i vandet. Ja. Prøv at tænke på dem, der prøver at gøre selvmord. De hopper på Storøstbroen. Jo, men der er nogle, der prøver, og så overlever de. Så er der nogen, der overlever. Det er ligesom cement, så det der vand, fordi... Det er som at lande i beton. Ja, beton er det. Det er Spil over, sådan Thomas, Simon! Og arbejde, Thomas, Simon! Skal jeg gøre det? Jeg kan ikke fætte noget ned her. Jeg kan ikke se en skid. nej, det er den der sol. Jeg er nødt til at kigge for banen nu. Fordi jeg kan jo ikke se, at han har bolden her. Nej, jeg står også bare sådan og kigger sådan. Kigger. Kom igen! Der står 366 minutter tilbage, så den burde gå holde. Ja, det tænker jeg. Prøv at tænke på, hvis den lige pludselig begynder at gå stærkt, så 369 300, så bare hvert sekund bare en ned. Til Asger. Og på hjælp til! Højre til, højre! Værsgo på! Peter! Bold, Dennis. Jos, kom med! Joachim. Ellers nu vil jeg gerne tage den igen. Det var lige, hvis det var dygtigt for Norden. Godt, Asger. Stemte flækket der. Nej, jeg skal ikke sige undskyld. Kom og kig ud der! Det er aldrig undskyld. Undskyld for noget. Nu er den der stolpe i Kom øjen. der, Simon! Ja, det er præcis irriterende. Skal jeg ikke bare filme min i feltet på hjørnet? Og jeg filmer sådan halvvejs. Ja, jeg filmer mig i feltet. Gør det. Nej, tror jeg, der er tilbage først halvleg. Kig, hvad er klokken? Så jeg kigge. Du kan se, hvor lang tid du har filmet. Du har filmet 35 minutter og 5 sekunder. Det vil sige, der er... Sådan er du! Der er nok snart pause. Fuck, det er pisse. Du ser her. Jeg kan godt se det. Der burde være pause lige om lidt. Fuck, det er pisse. Det står 2-1. Det er arbejde, Skive!
hurtigt. Foran. Kys. Lige ryg. Dennis. Så Jørgensen. Jeg skal sætte dem bare mål nu. Det er sgu bold pisse det der. Så. Den er der. Ja, skød. Og væk. Ryk. Kom med derind! Nej. Jeg tror, jeg skal stoppe med at filme det gave her. Nå ja. Anders. Det var skåret. Niels, du filmer. Jeg gav faktisk held. De scorede, da jeg filmede. Ja, Joachim. Skal vi så stoppe med filmen nu egentlig? Ja. Var det der? Ja. Oh shit. Så er han startet. Hvad sådan har jeg ikke været med, jo? Nej, så hende Joachim. Kan jeg lige lægge den over i tasken? Jo, selvfølgelig. Det er den legendariske sidste. Heinjak. Det er alle tre igen. Er det ikke Sebastian, der er dernede? Sebastian. Ja, din musik. Jo. Det er det sgu også. Ej, de er til, jeg ikke spiller så. Jeg har lige vist, du skal så. Ja, der er jeg. Jeg står som PC. Søn, Kasper! Det er bare lige bedsten på Nødløs. Videre, Kasper! Kasper! Skal vi tage udskåret? Opad! Squat. Nå, squat. Nej. Koster så sådan her. Hold om. Okay. Spil. Shit, den. Nej, åh. Jørgen, Michael, tro på det! Jørgen, vi vil arbejde, Skive, kom! Marhus. Kom Jørgensen. Godt Jørgensen. Afsted. Afsted. Og det er person! Hvad? Skal vi lige tage? Bare mere ind og hjælpe. Har I set, der er sådan en vætterpas her? Vætterpis. Ja, det er rigtigt, så kan man se, om det er vætter. Det vil sige, om det er... Om det er vandret. Ja. Hvad Niels? Thor kigger for. Fald nu. Thor. God boldbyse! Trop på den. Det er godt arbejde!
Ja, kom. Kom, spil nu. Kom, Niklas, kom på plads. Og så quiz. Afslut. Kom nu! Kom nu videre! Kan du gerne få det lige det der? Jeg tror, over hånden. Op på hovedet, Kasper. Kasper, falde til 7'er. Anders. Sådan, Sol. Kasper, kom nu! Kom, Niklas. Kom. Næste! Hvad laver du? Nu filmer du selv med selv. Kom nu videre! Okay. Anders hænger ikke på at koncentrere sig om at holde varmen og filme samtidig. Nej, men jeg kigger også på kampen, og så glemmer jeg at filme. Jamen, det gør jeg også. Kom ned! Løb dybt. Nu! Ej, hvor er der meget plads. Han har også en peak performance. Hvad? Han har også en peak performance. Du gør sådan, jeg ikke kan koncentrere mig, når du siger sådan noget. Undskyld. Det er i orden. Kom nu, Miller! Ej, han er offside. Kostspil. Åh nej. Så kan godt komme tilbage det der. Gør det lige til lidt over, hvad I så. Det er lidt svært, når du står sådan her. Ja. Første gang på den mål! Kom igen, Thomas! Kom igen, Thomas! Det har jeg prøvet det der. Det gjorde jeg den første gang. Ja, fordi der var en helt anden. Så jeg ikke måske Tier. Ja, sgu da til i orden! Få det op igen! Tak nu så, mænd! Det ser godt, Markus. Ja, da. Der er offside der. Godt arbejde! Adam! Ej, den skal ned! Kom igen, Vilder! Vilder, videre! Ja, Kasper, kom ud ned! Kom så med, Kasper!
Lisa, du skal deltage! Dybt, kører dybt. Ja. Eller skyder noget, kaster en bakker hver gang. Han er med! Han er med dig! Han er stadig Simon. Nå, de er ordentligt. Så kommer vi over og tager os videre. Sådan spil der videre. Og der var det sammen! Kom Der ud, var Thor. Jørgensen! Kasper! Se Victor. Godt Victor. Pres. Fortsæt, Jørgensen. Flot det der, Nikolaj! Endnu en 8. Der er tit, hvor de kun ligger 2 mod 2 inden centralt midterforsvar. Ja, stopper nu. Ja, den er jeg også svært til. Markus er nu. Nå. Kom ind på det. Asger Peter, der er 2 der. Kom hjem, og så lukker vi gutter kamp! Jeg hader, når de andre de får hjørnet, når man får indkast helt ned i hjørnet. Hvorfor? Det var irriterende. Stop lige, dommer! Øj. Er det ikke det her arm? Hånden lød. Ej, for helvede, hvor er det simpelthen. Landte han oven på den, eller hvad? Kom hen. Ja, det er Jo, selvfølgelig. Jeg tror i hovedet, at hans forældre er. Hans forældre er en gang. Tror du? Jo, det sagde jeg. Kommer han og sender.
Jeg hader jo bare sådan noget skader. Det er det værste. Det er meget sådan noget. Det er koldt. Ja, det kunne have været dengang jeg var heroppe af Leninger. Så stod jeg herovre, jeg havde taget kameraet helt herover, og regnen kom bare derfra, så min bukser de var slet ikke våde, fordi jeg bare stod over den der. Men hele min, jeg stod med den der regnjakke ud over den her jakke, så jeg bare helt ligget til. Ej. Så storsøster. Hvad? Så storsøster. Jeg filmer stadigvæk. Kan vi ikke lige sætte den på pause? Ja, jeg skal det. Jeg skal sætte den på pause. Nej. Sidste gang jeg filmede, gik det 2 måneder inden. Ja, sidste gang jeg filmede, var det uheld. Niels? Nej, du er ikke. Joachim, kom så. Joachim. Jeg har filmet det klart det meste tid. Ja, anderledes film mest. Det var også der, hvor de skulle anmåne. Hvad? Det var også der, hvor de skulle. Ja, det er derfor jeg ikke skal. Det er dig nu, Niels. Skaldsved, han tager lige opsejt nu. Okay, så. Det tager bare lidt. Godt, Niels. Hvad? Ej, hvor er det koldt. Tag den hurtigt, tag den hurtigt. Det er Peters, ikke? Ej, jeg er faktisk 2 den her. Ja, det er tit. Kom fra hus. Kom ind! Jeg skulle aldrig have gået herop. Hvad? Jeg skulle aldrig gå herop. Men nu er det ikke så det. Næste Kasper, kom nu! Kom, Kasper! Kom nu der! Ej. Kom igen! Kom igen! Videre! Kom igen, Milder! Videre! Ej, Niels, hvad med hop? Niels. Der står jeg på en Anders, du var bange. Ja, det er jeg også, men altså. Godt spillet, Thomas. Tag den lige på det. Jeg tager den. Jeg skal bare lige på det. Ja, det gør den. Afsted. Siger han. Ja, det er godt. Kom så, Kom med, Peter! Flere ind i feltet, kom. Se Victor. Der, Kasper! Jørgen, stå lige! Skal jeg tage den? Jakob, kig nu på linjen! Kom bag. Kom, Peter. Kasper, kom!
Ned, Christian, du skal med! Og så jeg sådan. Kæft, der skal der være mål. Nej. Sat. Nu ligger han ikke bare på tværs. Bare hakken. Hårdt indhånd. Flat. Det er mærkeligt score. Aske score nu. Afsted, Kasper! Videre, Kasper! Ja, ja. Rolig, Peter. Kom igen! Kom ud, Kasper! Og to! Sådan, Kasper! Bagrum. Videre, Kasper! Det er godt, Olsen. Jeg falder meget plads. Hvad? Der var fandme meget plads. Så, Simon! Det må blive farligt der. Ej, nej. Åh. Væk. Nej, hvor ham der. Godt, den er krydret, mand. Godt, vend! Afsted. Slip nu. Lad spil. Så bredt. Det er faktisk også en point, der er venlig. Jeg får det lige vise. Prøv der. Videre, kom Kasper, kom! Den endte 8-2. Nu er det 2 mål. Aggressiv! Kom går igen. Kom igen, gutter! Prøv at se. De er 4-4. Ja, så kan godt lide frem, tror jeg. Så kom frem. Jorden! Så Lindqvist. Giv ham den! Offside. Nej, jeg kan se det. Adam! Sæt ham på! Altså, jeg kan også se, om den står stabilt der. Hvad? Jeg kan også se, om den står stabilt der. Ja, rigtigt. Det skulle skabes der, hva'? Så er det så. Sted! Dybt. Kom videre! Kom til Ejsen. Knap! Og de er ved. Kom, Kasper! Dommer, han stopper. Jamen. Jeg er en for. Det kommer der ikke. Kasper, kom nu! Ikke særlig hold!
Videre, Kasper! Han fløjter, så er bare bolden ikke. Ej, orden, Tjek! Kom igen! Hver gang de åbner for den mindste åbning, så kommer Markus. Se den. I baghovedet. Det tror jeg heller ikke. Godt det var. Kom afsted, Kvist. Kom med, Victor. Ja, godt. Du er med. Godt to. Og hjælp ham! Kom, Grøn. Simon! 3 meter! Finger! Eller Anders, ved du? Anders. Der er lidt overtroisk. Det vil sige, hvis du har filmet nu, så er det godt, og jeg siger du, nej, Anders, det er nu. Humbug. Vi skal overtroisk, det er OCD. Det er OCD. Det er en jorden, der kom ind tirsdag. Ja, det er fordi, at vi skal til kirke, og så bliver den flyttet. Ja. Jo. Det var måske Kom, ikke du. så Ja, så stadig. Kom med, Thor! Åh, satans. Der var heller ikke nogen med. Vi gik 20 i hvert fald. Ikke af. Fald. Udfordrer! Jo, det er godt spillet til. Kom lidt med, Mina! Det er bare en enkelt lille tog. Kom. Pres ham. Kom, Kasper, kom! Sig to. Jakob! Fint med lys på! Hvad? Jeg skal clear det lort. Husk at gå efter den gule blok, her! Den er back. Så er du den. Så er den. Giv ham. Kom lige. Vent. Sebastian. Tag den med. Kan de organisere det igen, gutter?
Husk, du kan skrue på den her. Vel. Til kvist. Ja, altså. På grøn. Skal den være der kvist, ja. Ja da! Så er en grøn. Godt quiz. Kaffe. Godt, du fandme godt lavet quiz, det der. Ja, jeg er sikker på, at Chris han er kommet. Hvad? Jeg er sikker på, at Chris han er kommet. Kvist? Chris. Med Chris? Nej. Hold op med hovederne, dreng! Kæft, godt. Lidt mere om. Jeg skal ikke filme det. Det er lige skåret. Anders har fået en dårlig debut som videofotograf. Jeg tror, det er anden gang, jeg gør det. Okay. Men det er første gang på det her hold. Ja. Kom her. Det var også godt lavet grøn. Og det var green. Ja, det var faktisk rimelig godt lavet. Kom her. Det var et solouheld. Godt. Tag den lige returgang. Så spark den ud af banen. Nej. Hvor skal jeg filme? Vil du gerne sidde med? Jeg kan stå med. Godt køret. Ja. Godt grøn. Hey. Ej, vi glemte at filme for helvede. Hvad? Vi glemte at filme. Ja, jeg troede, du gjorde det. Jeg holder helt til nøje med kamp. Så nu skal jeg nok være opmærksom. Det var godt. Det er bare vi tager et hjørne. Der er cirka 7 minutter tilbage. Pludselig 15 minutter, der var i den anden. Hvad? Har du pludselig 8 minutter, eller 15 minutter? Nej, der var 12 i den anden. 15. Nej, fordi vi gik også lidt tid før vi stoppede den. Nå ja. Ja. Færdig nu. 7 minutter, hvis den ligger ned til. Ej, jeg skal jo med se Champions League på valget der ligger under dynen. Sådan, Jon! Skal du med? Gør ikke det? Gør du? Ja, med i stuen. Ja, Dyse, du går ned! det gør jeg selv Nej, op så på. du ligger alene! Jeg plejer at sidde sammen med min bror. Og nu ligger de en ekstra mand op foran. Vi skal køre Russian League. Godt, jeg er færdig. Godt, Peter. Kom lidt ned, Peter. Jeg tror ikke, de kan høre os. Tror du ikke? Nej, det tror jeg fandme ikke, de kan. Jeg kan i hvert fald ikke. Roligt, Thor. Når forældrene de står og råber ud, så de kan slet ikke høre. Clear. Det er godt, at han lige bakker af der. Godt gå på den. Lige ned, lige ned. Dybt. Der. Ja, der. Hold fart, hold fart.
Godt grønne. Se bredt. Jeg skal ikke miste noget. Slip. Spil. Godt kvist. Det er okay. Tager du den anden? Så lægger jeg målmand som venstre stopper nu. Carsten, Det er også en ny taktik. det ser ud som om, at de har lagt En god skive. Nej. Niels og så Markus, mand. Skyd dig selv! Hold fast Så i. kvist. Okay. Ja. Det var egentlig godt sparket ind på 700 små. Så det tager jeg langt. Det stiger jo helt. Gør det? Ja. Jeg synes ikke, det er så slemt. Jeg synes bare ikke. Så koldt synes jeg ikke, det er. Skub holdet ind. Kom, hus. Du skal Kom nu med. hold fast i det. Godt, kom. Slip. Kom, Kvist. Kom grøn. Ja, det er okay. Og så kunne jeg... Ja. Ej. Jeg kunne alligevel ikke nå den grønne. Sidste 3 minutter. 4 minutter. 4 minutter. Så må de bare ikke skrue. Jeg tror kun, der er... Efter mine beregninger, så er der kun... Nå ja. Men jeg vil lægge se lidt ekstra til det. Ja, jeg tror også. Kom vi. Ned i hjørnet. Hold lidt lige. Bare den langt væk fra målet, simpelthen. Bare trængt. Og clear hele tiden. Det er fint, hvis du bare kan spille hernede i hjørnet. Og bare en masse indkast. Joachim, jeg kan næsten ikke være med at skabe her. Det er fint. Se den. Kom, Grøn. Nu så Pressen bare pres. Godt grøn. Grøn! Der, Oliver. Grøn. Thor, kom. Hvad? Olsen, han kan bare lige stå. Ja, det der. Godt lagt. Kom så, Victor. Læg den ind. Ja da. Det er okay. Det er vigtigt. For et hjørne. Det er det bedste, du får ud af ud over et mål. Ja. Straffe. Ja, straffe. Og det Indirekte femte frispark. bedste. Christian ligger faktisk en god idé. Hvad? Christian ligger faktisk en god idé. Ja. Nede bagved. Ja. Fald fast.
den gør godt Markus. Satan bliver den. Det var sådan en som... 16 minutter. Uden at lave noget! Uden at lave noget! Bare gå til den. Læg højt frem! Jeg tænker på, hvis man som bare gik ud til den sidste stille. Hvad? Jeg tror, hvis man bare gik ud til den sidste stille. Så kan man risikere at trække gul på. Kan man godt det? Ja. Skal have løb efter sådan en der, tror du? Træk sammen. Du skal ikke spille. Træk sammen. Indtår. Så vi sænger holde fast i den. Godt kvist. Joachim. Og så hold fast i den. Så var noget i hjørnet. Slip. Nå, han er godt jo. Godt jo. Ja. Godt Thor. Der er ryg. Ja. Det var okay. Godt Peter. Ja, det er Han skal bare ikke. Seriøst. Godt. Det kan ikke være lang tid tilbage. Nej. Sådan. Oh my god, Joachim.